Jeg fik jo det her Forerunner 965, og jeg har siddet og kigget meget på det, og jeg kan stadig ikke komme over, hvor lys og, hvad skal man sige, vibrant skærmen er i farverne. Det, jeg sad også og sammenlignede den med mit Phoenix 6S, og så var jeg sådan lidt, hvad, det er jo helt utydeligt, altså hvordan har jeg nogensinde vil have andet. Så det er jeg super glad for. Vi skal igen til og fra arbejde. Og så lad os se, hvad det nye ur det kan. Så det er lidt en test af det. Og man kan sige, det vigtigste, det kommer altså her, det er, hvor hurtigt den får GPS. Så det tester vi altså. Jeg tror uden pis, det var 5 sekunder, 6 sekunder, 10 sekunder måske max. Så det er, jeg ved ikke, om den er bedre til det, men altså jeg vil sige, mit Phoenix 6S, det var altså noget langsommere til det. Så det gik, jeg synes, det gik lynhurtigt. Altså, jeg har faktisk ikke engang stået og ventet overhovedet. Positivt overrasket. Lad os komme afsted. Og det er sådan, skærmen ser ud, når man løber. Der vil jeg sige, der ligner de lidt hinanden nærmest på en prik. Men det er bare det der med, at skærmen den er så skarp, og så er den også lidt større end den skærm, jeg havde på Phoenix. Så jeg kan jo meget bedre se tallene og farverne, og nogle gange så var det nemlig lidt besværligt. Ved solen skinte og lys ned i displayet, så kunne man ikke helt se så meget. Det problem det får jeg ikke med det ur her, det er helt sikkert. Jeg har en lille smule modvind, som nok også kan ses. På fanden er deroppe, de pladser sig den der vej. Men det skal ikke stoppe os for at lave nogle strides. Så kom vi ud til banken, og jeg tror, jeg tog 8 strides. Men jeg er næsten også sikker på, at jeg talte forkert. Men jeg smider lige et billede af dem. En anden lille ting, jeg opdagede på turen her, det var, at når jeg løber rigtig stærkt, så normalt, så skal jeg bide min vejrtrækning over sådan i 2-3 skridt. Hvor her, der kunne jeg jo mærke, at det var noget nemmere at trække vejret ind. Altså det var lidt mere, jeg fik lidt mere flow. I stedet for normalt, så føler jeg fandme, at okay, nu stopper jeg med at kunne trække vejret-agtigt. Altså det der med, at man kan ikke tømme lungerne hurtigt nok, før man så skal suge luft ind. Så det giver sådan en lidt underlig fornemmelse. Men det synes jeg, jeg kunne lægge mærke til. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg træner med aerofitten, og så mere bevidst lægger mærke til det nu. Det er lidt svært at sige, altså om det er placebo-effekt, at fordi jeg tror, jeg træner mine lunger og min muskulatur dernede, at jeg så bare automatisk bliver bedre. Men altså, jeg skal lige prøve det lidt mere, men i hvert fald, når jeg kommer op og rammer hurtig hastighed, så synes jeg, at jeg kan mærke, at jeg nemmere kan. Altså, det giver også god mening, ikke? Altså, at min indånding er blevet stærkere. Så i stedet for, at jeg virkelig skal sådan, virkelig kæmpe for at trække vejret, så kan jeg bare, fordi at jeg er det stærkere. Lidt ligesom når man går i fitness og kan løfte tungere vægte. Det er jo det, man træner sig til. Men i hvert fald, vi er kommet ud, og nu skal jeg i bad, fordi nu står jeg op for sved i øjnene, og det er altså ikke særlig rart. Det er faktisk også første tur, jeg har med den blå Salomon, og jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, den sidder bedre. Så jeg skal lige hjem og se, om de har lavet op på stropperne. Det var som om, den bare sad lidt bedre på ryggen. Men det skulle gerne bare være fuldstændig samme task. Bare selvfølgelig lidt nyere, fordi at her bagpå, det her Salomon stod ikke på den gamle taske. Så de har nok lavet et eller andet ved den. Men altså umiddelbart samme task. Stadig super lækker. Kæmpe anbefaling, hvis man skal bruge transportløb. Nu var jeg jo lige inde at kigge, og det var altså 8 strides, vi lavede. Så jeg har talt rigtigt. Det havde jeg lige glemt. Der er jo indbygget wattmåler i den, så det her det er altså displayet efter en træning. Der har vi starttid, så kører vi ned til tempoet. Puls. Pulszoner, det er også meget lækkert. Så løbeeffekt, det er altså wattene. Effekt i zoner. Højdemeter. Ja, den belastning, træningseffekt hedder det. Præstation. Så der er altså mange finurligheder. Og jeg elsker data. Så er det altså sandhedens team. Vi skal se om succesen den gentager sig. Og her der snakker jeg altså om vi får GPS instantly. Så lad os lige se om det var en one-off. Jeg er lige ude af bygningen, så ikke noget mere at stå herude vildt lang tid. Nu ser vi hvad der sker. Så kigger vi. Nå, der var GPS med det samme.
Jeg må lige give den lidt længere tid, for det kan også godt være, at den har fanget GPS i det, jeg bare er gået ud. Selvom jeg ville jo mene, at det var, når jeg trykkede, at nu skulle jeg lave en aktivitet, at den prøvede at fange satellitter, sådan, så at det ikke bare var slået til hele tiden. For så ville den ville suge strøm konstant. Så jeg nu får den lige, det der, det var instantly, men vi tager lige et par gange, men jeg synes godt nok, den er hurtig, det er lækkert. Nu kan vi løbe afsted, så skal jeg ikke stå og vente jo. Og her hjemme af, så er det altså bare helt roligt. Jeg har også computeren om i tasken nu. Så vi havde strides i morges. Det kan jeg ikke rigtig mærkes i benene, men det er altså roligt hjem. Jeg prøver at lade være med at stoppe uret overhovedet på vej hjem, for at se om når den regner gennemsnitstiden ud. Og den også tager stillestående og gang med. For det gjorde Phoenix 6S. Og det ville jo være fedt, hvis den bare selv kunne vide, okay, nu står du stille, fint, det skal ikke være gennemsnittet. Ud med det, så det tester jeg altså lige nu. Så kom der en kilometer tid, 4.58, og jeg ligger og løber 4.25-ish. Ej, jeg tror sgu, den trækker det fra, fordi nu stod jeg ret meget stille oppe i det andet lyskryds, og den sagde 4.45 på omgang, og det kan den ikke have været, fordi jeg tror, jeg stod stille i 30 sekunder eller sådan noget. Så jeg tror sgu, at den her sig også her, når jeg stopper. Fra jeg stopper, til at den går ned til 0. Det går ret hurtigt. Jeg stopper lige her, så kan I se det. Okay, så stopper jeg med at løbe. Og så ser vi. 24, 25, 13, 17, bum. Tiden skal selvfølgelig bare fortsætte med at køre, fordi det ligesom er jo for den samlede tid, man har været i gang. Men og det bliver spændende, nu glæder jeg mig helt til at komme hjem og se, om den rent faktisk tager det fra. Det kunne være så f-nice, altså. Fordi så skal man aldrig stoppe sit ur. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg kommer til at stoppe uret, og så glemmer at starte den igen. Det slipper man helt for, hvis det her det er en realitet. Jeg krydser fingrene. Hvorfor kommer jeg til at stå stille igen? Så hvis den næste reading, eller kilometertid, den bliver, lad os bare sige 4.40, eller 4.45 deromkring. Jeg tror altså ikke, den tæller det med, fordi nu står jeg jo helt stille, og det gjorde jeg jo også lige før, da jeg skulle vise jer det, uden at stoppe uret. Nu er det grønt. Giver lige 10 sekunder mere. Bare lige. Det er selvfølgelig også mere over, men yes, så kører vi. Jeg ved ikke hvorfor, men det er sgu meget sjovt det her. Sådan lidt eksperimentagtigt. Lad os se, hvad den siger. Fedt 12! Trækker den, det skulle nok ikke fra alligevel. Sultan! Nogle gange kan man godt savne lidt at være blevet student, når de kører rundt i de der vogne og bare har en fest. Jeg kan i hvert fald huske min vogntur. Det var sgu meget sjovt. Se lige, hvem jeg fandt. Så jeg måtte også lige stoppe lidt før, fordi jeg fandt dem derhenne. Og så skulle jeg lige sige hej til. Ja, sådan der, sådan væk. Hvor meget jeg gik lige at tykke på et eller andet. Nu er sandhedens time, altså når jeg stopper den, og så ser vi lige ind i appen, om den tager det fra. Så har jeg altså lige været inde og tjekke Garmin, og som I kan se på billedet herover, så har vi altså to ting, vi skal lægge mærke til. Vi har det, der hedder average speed og average pace. De to tal, det er tallene, hvor i at, man kan sige, mine pauser, de indgår. Så det er simpelthen bare samlet alt sammen. Det, der er lige nede under, hvor den siger average moving pace og average moving speed, det er altså der, hvor jeg rent faktisk, altså moving jo indikerer, altså hvor jeg har været i bevægelse. Det, der er lidt irriterende, det er for det første, så det tal, som Garmin viser ud på forsiden af selve aktiviteten, det er moving pace, moving speed, altså den samlede. Det er okay, jeg vil godt ønske, at den tog det andet, altså moving pace, moving speed, fordi det er jo der, man har været i gang, så alt andet, det synes jeg sådan er lidt lige meget. Men i hvert fald, det jeg gerne ville have haft, fordi at det der med average moving speed og average speed og sådan noget, det gjorde Phoenix også. Det står inde i appen. Det er noget Garmin Connect, det gør. Jeg vil godt have, at uret, det viste mig det hele tiden. Så for eksempel, når man kigger på omgangstid, jamen det er jo average speed. Der vil jeg godt have average moving speed, hvor den bare simpelthen, hver gang jeg står stille, så fjerner den det bare, og helt automatisk ind i uret, sådan så jeg ikke behøver at stoppe det. Fordi jeg vil jo godt vide, hvad har min omgangstid været, for at finde ud af, ligger jeg inden for det tempo, jeg skal ligge. Man kan sige,
jeg gør nu et kæmpe stort nummer ud af det, fordi jeg kunne jo bare enten lave et lap, hver gang jeg står stille. Det er bare lidt irriterende, når man så eksporterer det, eller kommer ind i Garmin, at det så ikke er i hele antal kilometer, for så tager det jo, når du laver et lap, så kunne det være 400 meter der, 200 meter der, og 81 meter der, så det er lidt irriterende. Jeg vil bare ønske, at den gjorde det bare i uret, men jeg kan godt se, at der er måske noget databehandling eller analysering, der lige skal laves, og det er måske lidt hårdt at skulle gøre det i real time, i forhold til at have det i uret. Men i hvert fald, så man burde jo ikke stoppe sit ur overhovedet, fordi at der er jo average moving pace inde i appen. Jeg synes bare, det er irriterende, at det ikke viser, når jeg så får min laptider på uret. Fordi som I kunne se, der er løb hjem af, så får jeg lige pludselig en laptid, hvor den siger 5.12. Og hvis jeg så går ind og kigger, så har jeg faktisk haft en gennemsnitsfart lige på det stykke, hvor jeg løber 5.12 på noget, der ligner 4.10. Og det er jo lidt irriterende. Men altså, sådan er det. Men jeg er stadig kæmpe fan af skærmen, så det gør ikke så meget, at den ikke gør det endnu. Jeg er sikker på, at Garmin nok skal lave det en dag. Jeg har simpelthen kæmpet og kæmpet med UC, og det er simpelthen fordi, at i dag, der starter DM-uge atletik, altså for senior, og der er svømning og alt muligt nu, men jeg vil jo godt se 10.000 meter konkurrencen. Ja, så jeg sidder og søger efter en kanal, der hedder Sport Live, men jeg ved ikke, hvorfor den ikke lige kan findes her. Jeg var lige inde og kigge i parken og sådan noget. Den skulle være der, så jeg kunne se, at der var en fejl med siden og sådan noget. Men nu ser vi, nu får den lige 5 minutter, og så hvis jeg er heldig, så kan jeg nå at se i slutningen. Der er den sgu da lige der. DM 10.000 meter. Ej, jeg håber, den loader. Ej, se nu lige der. Hold nu kæft. Det var sat med et hårdt arbejde. Nå, men der er tre kvinder i front. Jeg kan ikke lige se, hvem det er. Det var resultatet. Sparta tager guld, simpelthen. Så skal herrerne på her om 5 minutter. Jeg tror bare, jeg vil læne mig tilbage, nyde min Faxe Kondi, og så se nogen, der løber voldsomt stærkt, håber jeg. Jeg ved sgu ikke, om vi ser nogen under 30. Det er meget, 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 meget varmt. Så det ved jeg sgu ikke. Gør vi det? Det vil tiden vise. Men nu vil jeg lægge mig tilbage. Så tusind tak, fordi I så med. Like videoen, subscribe til kanalen. Og så ses vi næste video. Hej.